Hej. Den 8. februar kl. 16 er der på biblioteket i Gråsten et foredrag om Selma Lagerlöf. Det er Marianne Østergaard Petersen, der fortæller om Selma Lagerlöfs liv og levned, hendes litteratur, men også om det, der formede hende som menneske. Hun kæmpede for kvindernes rettigheder, hun kæmpede i modstandsbevægelsen under 2. verdenskrig, hun modtog Nobels litteraturpris. En af mine favoritbøger, det er Niels Holgersens Forunderlige Rejse. Her er den fra Vandkunstens forlag og meget, meget smukt illustreret. Du kan selvfølgelig låne bogen på biblioteket sammen med en masse andre bøger, både om og af Selma Lagerlöf.